Omkring 50 dørmænd passer på de mange gæster. Langt de fleste gæster hygger sig og har det sjovt. Men dørmændene må også have fat i dem, der ikke kan opføre sig ordentligt. Det er bare starten på en travl nat i Jomfru Ane Gade. Der har været rimelig mange historier, jeg stod herovre ved Robin, Newcastle og Giraffen samtidig med det her. Og så har der været lidt en pust på Pintrofeten også. Jamen, helt altså, hvad sker der lige så inden for en halv time så? På diskotek Depotet 5 i Køge er natten startet festligt og fredeligt. Vi har sluppet ham ind. Jeg har lige stået med andre folk ind. Ja, så derfor. Han er blevet fuld og skal ud og sove. Efter en halv time er han der for tredje gang. Ja, men det duer ikke. Dørmændene tager det stadig med godt humør. Der er ikke nogen, der bliver normalt på en halv time. Jeg gider ikke det mere. Jeg gider det ikke. Jeg gider det ikke mere, vel? Jeg gider det ikke mere. Du står der derovre. Jeg gider ikke diskutere med dig mere. Bliver du stående der? Til mig, så hjælper han dig. Det er sikkert. Og jeg er nøgen på de pizza næste gang. Det er en lille bagatel. Så kan vi jo lige så godt tage det med et smil. Da han blev taget, forsøgte han at flygte, så dørmændene holder ham tilbage, til politiet kommer. Manden fortæller politiet, at narkoen ikke er hans. Det er ikke mit, det der. Jeg har skidt på ham. Det er ikke mit.